De 10 største byerne i Norge etter befolkning. På 10. plads er Tønsberg med 55.000 indbyggere. På 9. plads er Ålesund med 66.000 indbyggere. På 8. plads er Tromsø med 77.000 indbyggere. På 7. plads er Kristiansand med 97.000 indbyggere. På 6. plads er Drammen med 110.000 indbyggere. På 5. plads er Fredrikstad Sarpsborg med 113.000 indbyggere til sammen. På 4. plads er Trondheim med 210.000 indbyggere. På 3. plads er Stavanger Sandnes med 240.000 indbyggere til sammen. På 2. plads er Bergen med 285.000 indbyggere. På 1. plads er Oslo med 1.546.000 indbyggere. Hvis du likte det, giv os en tommel op og abonner på kanalen for flere videoer som denne.